kan godt lide dit setup. Jeg mangler bare lige at få ryddet en lille smule op, men ellers så er den fed. Det er den da i hvert fald. Og hvad skal jeg nu? Vi skal spraye til en gecko. Ja. Har vi spray? Skal I selv spraye til? Jamen jeg tænkte, jeg vil spraye til en gecko, for det var meningen, vi skulle have været ude, men... Du skal lade os, Bianca. Du har tøj på, søs. Ja, det er godt. Tager I ikke ud til Bianca? Nej, fordi for det første så kan jeg ikke nå det. Og jeg vil gerne i bad før. Nå. Før jeg bliver spraytannet, ikke? Okay. De bukser, de er alt for store til mig, der tænker sådan. De ser altså ikke så store ud. Gør de ikke? Nej. Så er det fordi, de føles. Skal jeg den? Ja, der holder lige. Vil I have en falafel og en frit? Og ellers tak. Jeg fik efter at give en rugbrødsmad for ikke så lang tid siden her. Hvis Mihav han ser hjemme, med derhjemme, så pardon. Denne her. Et skelethoved på min ankel. Så det var ikke en, jeg selv valgte. Det var fordi at min... Hvor... Jamen, jeg ved det godt, altså. Er I sikre på, at hun skal have den grønne kjole?